til højre, ikke? Ja. Jeg vil også sige, han er ham der står for alle arrangementer. Kom så lige her. Kom lige væk til ham, Anne. Vinke. Så lige der mangler noget der. Jeg er lige opmærksom på, at der mangler. Ja, det her vi set. Hvordan kan det ske det her? Det er helt klart, at folk skal med ud til vælger. Ja, jeg skulle lige... Ja, jeg er rigtig bedst nok med det. Det skulle være det... Nej, nu var det ikke den. Ja, ikke det. Kommer ikke før, de sagde det. Hvad? Nej! Det er hofmarsjølen. Nå ja. Er Ja, det ja. ham? Jo, det er det. Det er fandme godt. Vi står ikke for en godt. Men jeg tror ikke, det er Kigger! Så kig dog! Så kæmper mig. Ja, den er godt nok hurtigt væk til skibet. Vink dog til nogle andre. Vi er her! Vi er altså her! Det er der ikke noget pinligt, der gør. Det var fordi, det var den første søndag. Skal vi i hvert fald? Vi kan nok lade os se her nu. Skal vi gå op altså? Op mod byen? Jeg tror, det kommer derovre. Jeg tror ikke, når de har givet mennesker lov til at gå derud, så tror jeg ikke, at det bliver sendt afsted derude. Jeg tror, det er over i Østhavn. Nej, undskyld, Vesthavn. Vi ses. Ja, hej. Det tager lige en time mere. Jeg gør I det. Så vi ses i morgen. Ring til ham, mand. Nej. Nej, hun er jo Ja. Så er bare med at få fuld skrue
Skal vi ikke se om sidst? Flot udløb. Kom så, Anna. Vink. Hvad kan man sige noget? Tror du skolen er i gang? Ja. Stor besætning ombord, hva'? Jamen, jeg kan ikke huske, hvor mange værnepligtige det er. Det er rigtig mange.